Hej, velkommen til Jørgens Bar, Islams sande DNA. Jeg hedder Per Holborg. Lige nu er vi i gang med en serie om alt det, som Yasir Qadhi og andre lærte ikke vil fortælle den almindelige muslim, fordi de er bange for, at det vil lede til frafald, fordi man simpelthen begynder at tvivle på Koranens troværdighed. I den første del, der beskæftigede vi os med ændringer, mens Muhammed levede. I anden del, der tog vi fat i nogle ændringer, der foregik lige umiddelbart efter Mohammeds død. Og i den her tredje del, der tager vi fat i den første samling af Koranen. Det er nemlig sådan, at Koranen på Mohammeds tid og umiddelbart efter hans død, den var ikke en samlet bog i sådan moderne forstand. Ikke sådan, som vi forstår det i hvert fald. Det foregik på en lidt anden måde, og det vender vi tilbage til om et øjeblik. For allerførst så skal jeg bare lige opfordre til, hvis du er godt tilfreds med indholdet her på kanalen, hvis du godt kan lide videoerne, finder dem interessante, så må du meget gerne abonnere på kanalen. Det gør du ved at klikke på abonner-knappen hernede, og hvis du så er rigtig smart, så klikker du lige på klokken og på alle, for så får du nemlig besked hver gang, der kommer noget nyt her på kanalen, og så går du ikke glip af noget. Men lad os nu kigge på den tredje del her, nemlig de første ændringer, som kommer til at ske ved den første samling af Koranen. Koranen den fandtes dengang i hukommelsen hos mennesker, og i nogen grad så var den nedskrevet på, hvad man nu kan finde af sten og knogler og så videre. Men nedskrivningen, det var egentlig ikke ment som en metode til at gemme teksten, det var mere ment som en støtte til at kunne lære teksten udenad. Det var det, der var pointen. Og her skal man lige huske noget meget væsentligt. Nemlig det, at på den tid, så var arabisk et skriftsprog uden vokaler. Man skrev kun konsonanterne, og så skulle man selv tilføje vokalerne, når man læste teksten. Og derudover, så var mange af konsonanterne ens. For eksempel konsonanterne ba, ta, tha. Det er i det oprindelige arabiske skriftsprog præcis det samme bogstaver. Og det gør det lidt vanskeligt, når man skal læse sådan en tekst op, for er det nu et ba, et ta eller et tha? Og så derudover så kommer der så også tilføjelsen af vokaler. Lad mig lige kort illustrere, hvad det er, jeg mener. Her har vi et grundbogstav i det oprindelige arabiske alfabet. Det er sådan en smiley eller en båd, om man vil. Og det her, det kan både være et ba, et ta og et tha. Her taler vi altså ikke engang om vokalerne endnu. Det er stadigvæk kun konsonanterne. Så det kan enten være et ba, et ta eller et tha. Det vil sige, det er det, der svarer til vores b-lyd, vores t-lyd, og så den lyd, vi kender fra engelsk, når vi siger the, altså derudover, så skal der selvfølgelig også en vokal på, men det kan vi komme tilbage til en anden god gang. Men med den her ene bogstav, der kan vi altså ikke vide, om det er en ba, en ta eller en tha. Hvad må der så sker, når man sætter tre af de her både lignende bogstaver efter hinanden? Tre smileys lige efter hinanden. Ja, ud fra de her tre, så er hvert eneste af de her tre, kan jo være et ba, et ta eller et tha. Og det betyder, at sådan en tre smileys her, det kan blive til ikke færre end 33 forskellige ord. Og her skal jeg så lige indskyde for den, der nu er lidt kvik til matematik, at det jo ikke kun handler om konsonanterne. Det er klart, at hvis man har tre bogstaver, der har tre mulige lyde hver, så når vi kun op på 9 forskellige. Men dertil kommer så altså også vokalerne. Og vokalerne, det kan enten være et langt A, et kort A, en O-lyd eller en E-I-lyd, alt efter udtalen. Og så er der også nogle bogstaver for hvis vedkommende, der kan være ingen vokallyd. Så nu er vi oppe på rigtig mange forskellige kombinationer, og så skal vi have sorteret alle de kombinationer fra, der giver ord, som ikke er egentlige arabiske ord. Og dermed så lander vi på ca. 33 forskellige muligheder, bare på de her tre grundbogstaver.
Og skal vi så vende tilbage til spørgsmålet om Abu Bakrs første samling af Koranen. Muhammed havde, mens han levede, nogle sekretærer, der skrev åbenbaringer ned. Det foregik på den måde, at han tilkaldte en sekretær, så kom han med en åbenbaring, og så skrev sekretæren åbenbaringen ned. Men det var langt fra alle af de her åbenbaringer, der blev skrevet ned på den måde. Langt de fleste åbenbaringer, de kom spontant. Og så galt det om for dem, der lige umiddelbart var til stede på det tidspunkt, så galt det om for dem at lære de her korancitater udenad. Nogle af dem valgte så at skrive åbenbaringerne ned. Det kunne være på et stykke papyrus, eller et knogle, eller en hvid sten, hvad de nu end kunne finde. Men pointen var ikke, at det skulle skrives ned for at gemmes for eftertiden. Nej, pointen var at skrive det ned for at bruge det skriftlige som støtte til at kunne det hele udenad. Faktisk så var det hele grundideen, at man skulle kunne de her korancitater udenad. Og det betyder, at Koranens overlevelse er afhængig af overlevelsen hos dem, der kan Koranen udenad. Hvis alle de mennesker, som kan et bestemt koranvers udenad, hvis de ikke overlever, hvis de dør, ja, så dør det her koranvers jo med dem. Og det er lidt af en udfordring. Især så er det en udfordring, hvis der er krig. For i forbindelse med krig, der kan der jo være mange, som falder i kamp. Og hvis dem, der falder i kamp, de har dele af Koranen i deres hukommelse, og det ikke findes andre steder, ja, så forsvinder store dele af Koranen. Og det er lige præcis den udfordring, som Abu Bakr står med, da han overtager ledelsen af det muslimske samfund efter Muhammeds død. Det finder vi i Sahih al-Bukhari 49-86. Den er lidt lang, men jeg vil alligevel læse det hele, for det er vigtigt at få det hele med. Fortalt af Sa'id bin Thabit. Abu Bakr as-Siddiq tilkaldte mig, da folkene fra Yamama var blevet dræbt. Det vil sige et antal af profetens ledsager, som kæmpede mod Musailima. Jeg begav mig til ham og fandt Umar bin al-Khattab siddende sammen med ham. Abu Bakr sagde så til mig. Umar er kommet til mig og sagt, der var mange faldende blandt qara af Koranen, det vil sige de, som kunne Koranen udenad. På dagen for slaget ved Yamama, og jeg er bange for, at der vil komme mange flere faldende blandt qara på andre slagmarker, hvorved en stor del af Koranen vil gå tabt. Derfor foreslår jeg, at du, Abu Bakr, beordrer Koranen samlet. Jeg sagde til Umar, hvordan kan du gøre noget, som Allahs apostel ikke gjorde? Umar sagde, ved Allah, det er et godt projekt. Umar blev ved at nøde mig til at acceptere dette forslag, indtil Allah åbnede mit bryst for det, og jeg begyndte at indse det gode ved ideen, som også Umar havde indset. Da sagde Abu Bakr til mig, du er en vis ung mand, og vi har ingen mistro til dig, og du plejede at skrive den guddommelige inspiration fra Allahs sendebud, så du burde søge efter Koranen og samle dem i en bog. Ved Allah, hvis de havde beordret mig til at flytte et af bjergene, ville det ikke have været tungere for mig, end denne ordre om at samle Koranen. Da sagde jeg til Abu Bakr, hvordan kan du gøre noget, som Allahs apostel ikke gjorde? Abu Bakr sagde, ved Allah, det er et godt projekt. Abu Bakr blev ved at nøde mig til at acceptere det forslag, indtil Allah åbnede mit bryst for det. Han havde åbnet Abu Bakrs og Umars bryst for. Så jeg begyndte at lede efter Koranen og samlede den fra palmestængler, tynde hvide sten og også fra de mænd, som kunne den udenad, indtil jeg fandt det sidste vers af Surat At-Tawbah Anger hos Abi Kusayma al-Ansari, og jeg fandt det ikke hos andre end ham. Verset er, der er sandelig kommet et sendebud rammet til jer fra jeres egne. Det tynger ham, når I lider kvaler. Indtil slutningen af Surat Bara at-Tawbah. Det er sura 9, vers 128 og 129. Derefter blev de færdige manuskripter af Koranen hos Abu Bakr til han døde, så hos Umar til slutningen af hans liv, og derefter hos Hafsa, Umars datter. Hafsa, det er i øvrigt en af Muhammeds mange hustruer. Det, der sker her,
det er, at der er mange af de muslimske krigere, som er faldet i kamp ved slaget ved Yamama. Og nu er Abu Bakr og Umar, de er bekymrede for, om flere dele af Koranen skulle gå tabt efterhånden, som de mister flere og flere af de krigere, der kan Koran-citater udenad. Derfor så bliver der sat et opsamlingsarbejde i gang, hvor alle de her tilgængelige sure og vers, de opsøges og samles i en bog. Said ibn Thabit, han har fungeret som Mohammeds sekretær, og det er ham, der bliver sat på opgaven. Han finder Koranvers både i skriftlig form og fra folks hukommelse, og især så er der en interessant detalje, når Said ibn Thabit fortæller, at han blev ved med at søge, til han fandt det allersidste vers af Surah At-Tawbah, og det er jo altså Surah 9, vers 128-129, og han gengiver det endda, så man ved det. Thabit fortæller, at netop dette vers fandt han kun hos én navngiven person, nemlig Abi Qusayma al-Ansari, og ingen andre havde dette vers. Det betyder altså, at det her ene vers, det hænger på hukommelsen hos blot én eneste mand. Måske har al-Ansari fat i noget. Måske er hans erindring om det her vers korrekt, men han er også den eneste, der kan huske verset, og det er jo et ret usikker grundlag. Så må vi stille spørgsmålstegn ved resten af Koranen, for vi kan faktisk ikke vide, hvor mange mennesker, der kan bekræfte de her forskellige dele af Koranen. Lige præcis det her vers er der kun én, der kan bekræfte. Men måske er store dele af Koranen baseret på hukommelsen hos så få som to eller tre mennesker. Vi ved ganske enkelt ikke. Til gengæld så ved vi fra kilderne, at der efterfølgende stadig var stor uenighed om Koranen. Og det ved vi, fordi det er det, vi ser i de muslimske kilder, altså i Ahadith og i Tafsir og andre steder. Men det tager vi fat i en senere video. Nu er vi færdige med del nummer 3, og del nummer 4, den kommer til at handle om den anden samling af Koranen. For ja, den første samling, den lykkes tilsyneladende ikke. Ses vi i den næste del af serien? Det håber jeg.